Nå, Ditte, hvor er du henne nu? Jeg er nået til den her opgave. Okay, hvordan går det? Det går meget godt, synes jeg. Det er ikke så svært igen. Okay. Se, hvor langt Malte han er nået, eventuelt. Nej, det har jeg slet ikke set. Jeg ved ikke, om Malte han er nået længere, eller ej. Han er nået lidt længere. Så kan det jo være, at Malte han er hurtigere end dig. Det er bare fordi, at jeg er meget præcis i mit arbejde. Men altså, du er også nødt til at være lidt hurtig. Så Skal jeg arbejde hurtigere? ja, det synes jeg næsten. Okay. Det prøver jeg så. Men er det ikke bedre, at jeg gør det ordentligt? Lige nu der er det bedre, at du gør det hurtigt. Og så kan det godt være, der opstår en fejl, men det er ikke så vigtigt lige nu. Nå. Okay. Var der ellers andet, du ville? Nej. Jeg ved ikke lige, ellers, altså, jeg ved ikke, om man skal bruge den som du også, det der med... Så er jeg færdig. Så bare stop den. Ja, bare stop. Nå, Ditte, hvad er du i gang med nu? Ja, jeg prøver bare lige at finde ud af, hvordan jeg skal gøre det her. Men jeg kan se, det går ikke så godt lige nu. Okay, hvad føler du, der går galt? Det er fordi, at Malte han er bare meget hurtigere end mig. Så. Lige, det er jo ikke så vigtigt, hvad Malte er. Nu skal du sørge for at koncentrere dig om din egen opgave. Jamen, det gør jeg da også så godt, som jeg kan. Så det. Ja, det ser godt ud. Men jeg synes ikke, at jeg er så god til matematik. Fordi at jeg er aldrig så hurtigt, eller... Nej, men man kan sige, at det er jo ikke så vigtigt at være hurtigt, mere at resultatet er det rigtige. Jamen, det er heller ikke altid, at mit resultat er det rigtige. Man må ikke bande over for eleverne. Det er også rigtigt. Og nu er jeg næsten færdig. Nå, men det er da godt. Måske. Nu skal vi lige se. Ja. Føler du har bedre styr på det nu? Nej. Slet ikke. Men prøv lige at se, hvor hurtig jeg var. Ja, jeg er næsten. Så. Jeg er færdig. Det vil man blive helt forpustet at høre på det. Jeg sidder også meget til, jeg får stress på din vej.